Den bog, jeg har valgt som værklæsning, hedder Doppler, og den er skrevet af den norske forfatter Erlend Loe og udgivet i år 2004. Jeg vil i de næste ca. 15 minutter analysere og fortolke romanen med særligt henblik på det eksistentialistiske hovedtema, som jeg vil berøre til sidst. Handlingsforløb. Hovedpersonen Andreas Doppler vælter en dag på sin cykel og slår sig halvt bevidstløs. Pludselig mærker han en form for ro, som han ikke har følt længe. Dette får ham til at genoverveje meningen med tilværelsen og vælger derfor at flytte ud i skoven i jagten på at finde denne mening. En dag, hvor han går rundt nede ved byen, i jagten på at finde noget mad, så går han ind i en kælder, hvor han møder Düsseldorf, en ældre herre, som faktisk er i gang med at gengive sin fars død i et stort modelbyggeri. Doppler var bare ude på at stjæle noget mad, men Düsseldorf og ham ender med at blive gode venner. Netop dette modelbyggeri inspirerer Doppler til at lave sin egen totempæl i skoven til ære for sin afdøde far. Bogen ender med, at Doppler sammen med sin søn Gregus og hans nye følgesvend Ellen Bongo drager afsted videre ud i skoven efter at have taget afsked med sin kone, der lige har født ham endnu en søn. Personkarakteristik. Andreas Doppler er bosiddende i Norge. Han har en kone, og han har 2 børn. Før hans åbenbaring beskriver han sig selv som en normal, travl og norsk familiefar, lønmodtager, husejer, cyklist og ægtemand. Selvom han flytter ud i skoven i håb om at blive afskærmet fra omverdenen, så bliver han presset til at tage sig af sine børn enkelte gange i bogens forløb. Dette kan vise, at en total udmeldelse af samfundet ikke er muligt, for sønnen skal jo passes en gang imellem, hvor moren ikke er hjemme, og pludselig er der også et forældremøde på datterens skole. Før denne åbenbaring, så vil jeg mene, at hans værdisæt i høj grad var materielt. Der står på side 42. Hele studietiden igennem tænkte jeg på penge og indtjening, og jeg betragtede dem, der studerede ikke pengefag, som rene idioter. Han beskriver også sit tidligere jeg som et utroligt kompetent menneske, og det var denne kompetence, som stod i vejen for det mere simple liv, som han ønskede. Dette kan være en kritik af det konkurrencesamfund, som vi lever i dag, som i høj grad fokuserer på optimering af mennesket. Han mener, at kompetencerne er det, der gør det muligt at få alle de her gode ting, som der kræves i den moderne tilværelse. Ja, for eksempel den nyeste PlayStation eller fladskærm. Samtidig frygter han også, at dette kompetencegen vil gå i arv til hans børn og videreføres i næste generation. Doppler gennemgår en udvikling i romanen, ja nærmest en identitetsdannelse, hvor hans værdisæt skifter fra materielt og til det modsatte. Han finder ud af, at mennesket slet ikke har brug for det nyeste, men kun de ting, som sikrer overlevelsen. Kort tid efter han er flyttet ud i skoven, der vælger han at slå en elg ihjel, fordi han vil have dens kød. Her ændrer Doppler sig fra den kærlige familiefar til det, som jeg vil betegne som en stenaldermand, som ikke har imod at slå ihjel. Hele seancen beskrives brutalt, der står på side 10. Men før det kunne nå at få fart på, ja der havde jeg boret kniven ned i hovedet på den. I et eneste kæmpe hug var kniven gået igennem melkraniet og ind i hjernen, og der sad den og stak op som en mærkelig lille hat. Det er dog stadig tidligt i forløbet, og da Elgens kald følger efter Doppler ned til hans telt, siger han, at han overhovedet ikke kan klare at kigge den i øjnene, på grund af den dårlige samvittighed. At slå dyr ihjel i kampen for at overleve er ikke grotesk. Men senere i bogen har han udviklet sig til, at denne brutalitet også går ud over mennesker. Han vælger at skyde det, som han betegner som en højrefløjsmand, med en pil lige i benet, fordi han er kommet for tæt på, altså Dopplers territorium i skoven. Han besidder også mange maskuline værdier, som bakker op om påstanden om, at han er en stenaldermand. Dette gør han, idet hans ensomhed faktisk giver ham lov til at være en mand, og han bliver ikke holdt nede af samfundets rammer. Han slår ihjel for at få mad, og han lever så primitivt, at han er afhængig af sine egne kræfter og sin psyke. En anden maskulin værdi, som jeg også synes var sjov at have med, er, at han fortæller, at han har et ekstremt stort kønsorgan, og det altid har været kendetegnet ved ham, især i folkeskolen. Der bliver også beskrevet flere gange, hvordan hans kone har besøgt ham i teltet. Ikke i søgen på kærligheden eller omsorgen, men i jagten på den seksuelle tilfredsstillelse. Kompositionen.
Side 9-10, ja de første 2 sider, de er flashback. Her bruges der datid. På side 11 starter handlingen midt i en medias res, og handlingen skrider efterfølgende næsten kronologisk frem. Vi møder kun enkelte flashback, hvilket skal illustrere Dopplers tilbagetænkning på hans gamle liv. Her uddybes hans motiv, altså for hans bosættelse i skoven. Historien starter ud med linjerne. Min far er død, og i går tog jeg livet af en held. Sådan er det. Det er en brutal start, men det er også en start, som rent faktisk gør, at man har lyst til at læse videre. Bogen indeholder 6 kapitler, som er opdelt i måneder. Den fortalte tid er cirka på et halvt år, ja cirka fra november og så til maj. Fortællerteknikken. Doppler er en reflekterende jeg-fortæller. Han har en fast synsvinkel og et indre syn. Det er også grunden til, at han er upålidelig, da vi kun hører hans syn om sagen. Det er altså Dopplers egen personlige fortælling. Forfatteren af bogen, Erland Loe, han arbejder både med den panoramiske og den sceniske fortællerstil, da han skriver om historiens konkrete situation, den sceniske fremstilling, samt hopper adskillige dage månederne over, som han blot generaliserer igennem panorama. Dette giver også et godt flow i bogen, og det gør den interessant at læse. Jeg vil også snakke om Dopplers forhold til sin far, da jeg mener, det er hele bogens omdrejningspunkt. Som før nævnt starter bogen ud med sætningen, min far er død, og et par sider senere står der også, min far drak også mælk, men nu er han død. Dette gør han flere gange i bogen, hvor han fortæller noget om sit eget liv, og så afspejler det med hans far, hele tiden for at minde ham om, at hans far er død. Doppler har aldrig haft et særligt godt forhold til sin far, i det han knap nok kendte ham. Han nævner på side 30, at han ikke havde følt noget særligt, da hans mor fortalte ham, at hans far var død, ja helt stille i løbet af natten. Det dramatiske ved det overvældede ham dog, da lige efter hans cykelstyrt. Ja, det dramatiske ved, at man er her, og så pludselig er man her ikke. Doppler er bange for forglemmeligheden, og han vælger derfor at opføre denne totempæl til ære for sin far, hvor både faren, Doppler, hans søn Gregus og Ilgen Bongo alle sammen indgår. Hans mission er at markere deres eksistens, eller eksistensen i det hele taget, som modsvar på livets flygtighed. Dette leder mig videre til hovedtemaet eksistentialisme. Søren Kierkegaard han mener, at menneskets liv er endeligt, i det døden er uundgåelig. Dette betyder ikke, at det er meningsløst, nej, det betyder nærmere det modsatte. Subjektiviteten er sandheden, for når det gælder livets mening, så findes der ikke objektive svar, der gælder for alle. Denne subjektive sandhed søger Doppler selv, i det han går op med sit materielle værdisæt, da han ikke længere føler, at det betyder noget overhovedet. Jeg har valgt 2 citater igennem bogen, som jeg synes forklarer det meget godt i forhold til Søren Kierkegaard. Det første er på side 46, hvor der står: Vi bliver født alene, og vi dør alene. Man kan lige så godt vende sig til det først som sidst. Aleneheden er det grundlæggende i hele konstruktionen. Og på side 14, der hører vi om den her kalv, som han snakker om, og han afspejler hele tiden hans liv i kalvens, fordi at han har dræbt kalvens mor, og hans far jo selv er død. Der står: Den er alene i livet, og det begynder at gå op for den, at verden er brutal, og den ser ingen fremtid for sig. Jeg har ingen mening med noget. Hans materielle værdisæt er en konsekvens af det, at Doppler førhen var en spidsborger. Det er Søren Kierkegaard, der har valgt at definere følgende som en spidsborger. Ja, han er et almindeligt travlt menneske, som har en masse gøremål og en masse pligter. Han er et ubevidst produkt af det givne samfunds normer og kultur, og dette gider han ikke mere, da han mener, at samfundet er helt galt på den. Knud Ejler Løgstrup er dansk teolog og eksistentialist. Han hævder, at Gud har skabt mennesket sådan, at der er i næstekærligheden og det ansvarsfulde forhold til medmennesket, at det religiøse centrum befinder sig, ikke i den enkelte stræben efter kristen perfektion. Dette er formuleret i hans hovedværk, Den etiske fordring. Albert Camus er meget bevidst om det dilemma, det er, at mennesket både har en række suveræne rettigheder i forhold til sit liv, og på den anden side lever en social sammenhæng med ansvar i forhold til andre. For hvor meget smerte har man f.eks. ret til at påføre sin familie og sine venner, som konsekvens af den måde,
man vælger at leve på i forhold til sit eget liv. Denne problemstilling synes jeg er yderst aktuel i bogen, i det Doblers egoistiske valg om at søge ensomheden samt mening i skoven både går ud over hans børn og hans kone. Det ironiske er, at jeg mener, at bogens omdrejningspunkt netop er, at Dobler finder ud af det tragiske aspekt ved, at man pludselig kan dø, altså livets flygtighed. Især med henblik på, at hans far døde. Han vælger at forlade sine børn, fordi de ubevidst lever i det samfund, som Dobler selv er så meget imod, for at Dobler sig bedre selv. Til sidst vil jeg gerne inddrage Jean-Paul Sartre, og han mener, at når mennesket erklæres frit for alle traditionens bindinger, og pludselig selv skal definere sine grænser, støder det snart ind i et grundlæggende problem. Dette gør Dobler også, da han flygter fra menneskeheden og pludselig bor alene. For hvem skal bestemme, hvad jeg må og hvad jeg ikke må? Jeget skal skabe sig selv, og det skal sætte sine egne moralske grænser. Dette gør Dobler også, da han vælger at skyde ham her højrefløjsmanden i benet, fordi han mener, at det er hans ret at være alene, og det er hans legitimitet. Frihedens problem er dobbelt. Nogle mennesker flygter friheden og tør ikke tage den på sig. Andre ser derimod friheden som mulighed for ubegrænset egoistisk selvudfoldelse uden normer og moralske spilleregler. I den eksistentialistiske filosofi er friheden altid en frihed under ansvar, og i bogen Eksistentialisme og humanisme siger Jean-Paul Sartre, at eksistentialismen kræver en personlig moral af hver eneste menneske. Vi skaber nemlig ikke blot vores eget liv, vi skaber gennem vores adfærd også livet for andre. Mennesket er henvist til hinanden.